Stockholm er jo nomineret og aftens vært, så ja, jeg håber du vinder, fordi at du er min. Jeg synes sagtens, man kan være vært og også være nomineret, uden at det virker hverken korrupt eller suspekt. Men nu skal hele aften jo fanden helvede heller ikke handle om dig. Vi har jo også der er jo mange, der synes, at det, og det må jeg sige, det der, når vi endelig har den fornøjelse at kunne præsentere en dame blandt de nominerede, der synes jeg altid er lidt ekstra special, og det kan være, at det sker næste år, men i år har vi jo Linda P. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er mange, der har det, at hvis en pige pludselig springer ud og bliver lesbisk, så kan drengene godt være sådan lidt, shit, der mistede vi en til de andres lejr. Og så ved jeg, der var mange, der havde det. Ikke så meget, da du forlod os, men da vi skulle have dig tilbage igen. Der gik en gysen gennem os. Hvad gør vi? Jeg håber, du vinder. Så har vi jo Martin Johannes Larsen. Og så har vi Adam og Noah. Martin, jeg undskyld. Jeg ved ikke. Jeg vidste ikke helt, hvem du var. Og det er også der, vi dog kigger lidt ud over landskabet, om der. Hey, Holmes. Hey, godt at se dig. Ja, jeg vidste ikke, hvem du var. Det fortæller jo kun en historie om, hvor ukendt du er. Det er for sjovt. Det er bare, vi laver lidt gas, ikke? Ej, jeg kunne godt se. Så var jeg jo inde og spørge mine sønner og alle deres klassekammerater. Og de havde heller ikke fucking clue. Og Adam og Noah. Tim og Gordon på persisk. Jeg synes, det er godt kaldt. Gå hver til sit. Det har virket for de fleste comedy-grupper. Gø og Gokke. John og O. Linje 3. Der ligger en racerbane af en karriere foran jer. Jeg håber, I vinder.